jeg gleden av å introdusere Jesper Homan, som IKT-veileder I Vins Hus Dybkjær I Danmark. Og han skal snakke om appfisering av spesialundervisningen, om å velge riktig. Velkommen. Tusen takk. Det stor glede å få lov til å komme her og prøve å fortelle jer om ikke appfisering av spesialundervisning, for der sket en lille fejlkommunikasjon mellom meg og Statped. Fordi det handler om å... Nej, den virker ikke. Det handler om afappificering af specialundervisning. Det en ganske anden sag, jeg har mig for. Så hvis I tænker, at I kommer til at høre et foredrag omkring, at vi skal involvere en frygtelig mange apps, så det ikke her. Så det nu, I skal. Jeg vil tale om, hvorfor at vi måske ikke skal involvere så mange apps. Men sådan kan det gå, når man skriver frem og tilbage på dansk og norsk. En lille detalje. Jeg håber, I både kan høre og forstå, hvad jeg siger, ellers er der ikke så meget at gøre ved det. Min mission I dag altså, at jeg vil give jer en metode, fortælle om en metode til at analysere og tale om apps. Og så vil jeg give eksempler på analyser af nogle forskellige apps. Men først og fremmest vil jeg lige fortælle lidt om, hvad jeg for en størrelse. Jeg hedder Jesper og IKT-vejleder et sted I Silkeborg I Danmark, der hedder Vins Hus Dybkjær. Så studerer jeg en master I IKT og læring, og så jeg optaget af, hvordan man kan bruge teknologi for mennesker med funktionsnedsættelser. Hvordan kan vi kompensere mennesker, der har nogle funktionsnedsættelser, med et stykke teknologi, så de kan få bedre livskvalitet, muligheder for at udtrykke sig, lære på nye, spændende måder osv. Så skriver jeg en blog omkring mit arbejde og det, jeg optaget af, og der kan man finde forskellige oplæg, man kan finde forskellige videoguides osv. Man kan også finde en lille smule om apps, men ikke så meget. Og så har jeg været med til at opstarte en Facebook-gruppe, der hedder Apps til børn og voksne med specielle behov I Danmark. Måske er nogle af jer medlemmer, men ellers er det en opfordring til at gå derind. Der 9.000 mennesker, som deler viden, erfaring, nysgerrighed omkring brugen af apps I det regi. Men mest af alt, så jeg helt vild med Norge, og jeg kommer gerne tilbage til sommeren, hvis der nogen, der har noget godt laksevand, så kan vi lige tale om det bagefter. Ja. Hvor mange af jer har apps på jeres iPads, som I endnu ikke har åbnet? Sådan lige en håndsoprækning. Øj, hva? Busted. Det noget, der sker. Og jeg tænker, når det at vi I bedste mening kommer til at fortælle om, ej, har du set den app, og har du set den app, og jeg skal lige have den her, så bliver vi måske en smule forvirret. Og vi tænker, at det de der apps, der skal til, for at vi kan komme til at lave god pædagogik, i stedet for at vende om og sige, vi vil lave noget god pædagogik, og det skal vi bruge nogle apps til. Og det kan også være, at man føler sig sådan lidt hæmmet af. På et tidspunkt, der kiggede jeg igennem, der havde jeg 350 apps, jeg havde på min iPad. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og det skal vi lidt væk fra. Men man kan sige, at der findes, for at komme lidt nærmere på, hvad for nogle apps vi skal arbejde med, så der nogen, der har lavet et rigtig stort stykke arbejde. Og jeg var inde og kigge Spot-konferencen igennem for sidste år, 2015. Og der var Ellen Rummestad havde et oplæg, hvor hun blandt andet præsenterede det her pædagogiske hjul. Er Ellen til stede I dag? Nej. Har I set det her pædagogiske hjul før? Jeg tænker, at det vældig flot, vældig stort arbejde. Men jeg bliver også sådan helt forpustet af at tænke på alle de apps, man skal forholde sig til som lærer og pædagog. Det samler jo pædagogik, det samler arbejdsform, det samler måder at tænke på, og det samler apps. Men det giver også en vis forvirring for mig, og det giver også en vis forvirring for mine kollegaer. Der findes noget, der lidt mere simpelt, hvor man har skåret ind og sagt, jamen der et app-hjul for mennesker med autisme. Puha, det bliver jeg altså også helt træt af at kigge på. Endelig har vi I Danmark noget, der hedder kompenserende apps til mennesker med handicap.
der er lavet i 2013. Som er en lang oversigt over, man har kigget på, hvilke typer af handicap har man, og hvordan kan man så kompensere med en app. Det er jo et godt sted at få en idé, men det er også det, det er, en idé. For jeg tænker, at de her app-oversigter er lidt ligesom mælk, at de har begrænset holdbarhed. Så når vi får alle de app-oversigter, så er konsekvensen, at der er nogle andre, der ligesom pådutter, hvad er det, vi skal arbejde med, i stedet for, at det er os selv som lærer og pædagoger, der finder ud af, hvad er det, vi vil. Så en app, det har jeg siddet og fintænkt lidt over. Hvad dækker det egentlig over de her tre bogstaver? Kalder I det app på norsk? Ja. Jeg har siddet og tænkt lidt over, at det måske kunne betyde noget andet end det, man fra starten har besluttet, at det skulle hedde. At det måske i stedet for at tale om, at det er noget, der er anvendt i pædagogisk praksis. Så simpelt som det. Hvis det er en app, der er anvendt i pædagogisk praksis, så er det en app for mig. Og alt pædagogisk praksis, det har et formål, og det har et mål i sig selv. Så har jeg været ved at kigge lidt på litteraturen omkring, jamen, hvad er de her apps i pædagogisk praksis? Hvad er det, de skal kunne? Fordi vi havde jo et rigtig fint foredrag i går, som jeg også blev en anelse sådan træt ind i hovedet af at høre på, for jeg tænkte, at der var rigtig meget, man skulle krydse af og tjekke liste for at forstå, om den her app havde kvalitet. Det var et stort stykke arbejde, men det var også meget grundigt, og resultatet for mit vedkommende var i hvert fald lige lidt for meget, jeg skulle gøre. Men i hvert fald, hvis man kigger på en anden type af litteraturen end den, som de præsenterede i går, så forklarer de, at der er de her fire grundsten, som en app skal indeholde, for at de kan tale om, at den har kvalitet. Det handler om, for det første, minds on. Og det handler om, indbyder appen til tænkning, indbyder appen til refleksion. Og det er forskelligt fra, at jeg sidder og tapper og swiper og er egentlig fysisk aktiv. Nogle gange, hvis man kigger lidt udefra på et barn, som arbejder med en app, så kan det godt se ud som om, at barnet har minds on, fordi man er aktiv med at poppe nogle balloner måske. Det er ikke det, der sker. Fordi det er ikke minds on, det er bare hands on. Så skal den, hvad skal man sige, fokusere på engagement. Giver den engagement for den, der skal bruge den? Er der opmærksomhed? Eller giver den distraktion? Er der for mange balloner, der popper op? Endelig så handler det om meaningful, altså er det betydningsfuldt, den læring, som det knytter an til. Knytter den an til noget, jeg ved i forvejen? Tager den udgangspunkt i, at jeg er super interesseret i at fiske laks, og så kan jeg bygge videre på min interesse inden for det område, hvis jeg var barn? Eller er det inden for zonen for nærmest udvikling for mit vedkommende? Og endelig er der mulighed for social interaktion. Og der tænker vi både på kollaboration og kooperation. Altså, at i det kollaborative har jeg mulighed for at lave noget og bidrage ind til fællesskabet med min lille del. Og i det kooperative, så bliver det sådan hele flettet sammen, så vi får et fælles produkt, alle mand, med mit lille bidrag. De ting, de fire grundsten, er vigtigt, når vi bringer en app ind i en pædagogisk praksis. Og det tænker jeg, så tilsætter vi jo, når vi har den didaktiske relationsmodel, som jo er norsk, den tager vi der frem, så tilsætter vi mål, og så kigger vi rigtig grundigt på, hvad skal man sige, læringsforudsætningerne, når det er, vi bringer det med ind. Og så har vi kigget hele vejen rundt omkring barnet, så det er ikke appen, der bliver styrende. Men i stedet for, så er det pædagogikken, der bliver styrende for vores valg af en app, og ikke den anden vej rundt. Vi skal ikke lade styre af velmenende mennesker, som har udstillinger herude. Der ligger altid en måde, hvad som siger, barnet kommer til at arbejde, når man bliver bragt ind i noget digitalt. Det er os, der skal styre, hvad er det, vi er sammen med barnet vil. Hvordan er det, vi vil arbejde? Ja.
Og det fik mig til, eller så fandt jeg den her, skal jeg så lige se, om jeg kan få den til at virke. Så fandt jeg den her skema, som er et bud på, hvordan er det så, vi kan kigge på apps. Et analyseskema. Og det går simpelthen ud på, der kommer eksempel lige om lidt, at vi har et navn på appen, og det, den app den har et formål. Og det formål, vi skal, altså når vi bruger den i vores praksis, så har den et formål, og det er det formål, vi skal gå efter, når vi kigger på appen. Og så er der så nogle rækker herude, nogle parametre, som man scorer appen på, og der kan man så give den 4, 3, 2 og 1 dernedad. Det er en måde at give et billede på, hvordan eller hvilken kvalitet har den app, som man arbejder med. Så kan vi altid diskutere, hvad skal man sige, de her parametre, skal de skiftes ud? Og jeg skal i hvert fald hjem og gentænke det indlæg, der var i går, om det giver mig behov for at skifte de her parametre ud i forhold til en ny viden, jeg blev præsenteret for i går, at der er forskel på, afhængig af, hvad er det for et barn, vi har med at gøre, er det almindelige, hvad skal man sige, funktionsnedsættelser, er det autisme, eller hvad er det for en slags barn, vi arbejder med, giver det anledning til, at vi skal skifte de her parametre ud? Det skal jeg hjem og blive klogere på. Men så scorer man så appen derhenad, og så får man et overblik over, hvordan det ser ud. Det vil jeg gerne vise jer. Jeg har en case, hvor vi har arbejdet med Pokémon Go, men Pokémon Go som motivation, fordi børnene på skolen er meget, meget motiverede for Pokémon Go, de er meget motiverede for at komme op og gå og gøre noget. Men det er egentlig ikke det, der var mit ærne. Mit ærne, det handler om at kende karakteristika og kunne udtrykke dem. Det er det, vi arbejder med. Vi bruger bare Pokémon. Så vi er ude at fange nogle Pokémons, og så arbejder vi fagligt med at kunne karakterisere, hvad er det for en Pokémon, vi har. Det siges, det er en skole med børn i vidtgående specialundervisning, jeg arbejder på. Og den app, vi har brugt til det, den hedder Chatterpix. Og det, der kommer ud af det, er et billede med en lille mund, som barnet har tegnet, og så bevæger munden sig, og så indtaler man, hvad skal den her figur sige. Det kommer til at se sådan her ud. Jesper, nogle gange kan, og jeg har store ører, og de der, nogle gange, så ser jeg lidt farlig ud. Og selvom den der ratata nogle gange kan stikke lidt, ikke også Jesper? Jo. Og Markus, den der ratata, du ved, ratata. Altså et eksempel på, at vi bruger appen Chatterpix til at udtrykke særlige karakteristika omkring farver og figurer osv. Men der skulle jeg finde ud af, men har den her app, har den de kvalitet i forhold til, at jeg vil arbejde med at udtrykke karakteristika? Og der lavede jeg den her analyse af den app, der hedder Chatterpix. Altså, jeg har Chatterpix, og jeg har et formål om at fortælle karakteristika. Og kigger jeg først på relevans, og der synes jeg, at det tjener formålet at opleves for det meste relevant for barnet. Tilpasning. Der er kun det, jeg vil kalde begrænset muligheder i forhold til tilpasning til den enkelte elev. Feedback. Får man feedback? Ja, det gør man. Der popper noget op, at du skal trykke, og du kan se, hvad skal man sige, din produktion, når du er færdig. Giver den mulighed for at tænke kreativt, analyserende og evaluerende. Måske ikke analyserende og evaluerende, men den giver eleven mulighed for at tænke kreativt, derfor så placerede jeg den der. Kan eleven selvstændigt starte og betjene appen? Ja, det kører. Og eleven opleves, som om man er meget motiveret. Kan det så blive delt, det man har lavet, og deles med læreren eller større publikum? Der er adgang til YouTube, kamerarullen, alle mulige andre steder derfra. Og så endelig har jeg tilføjet eller et parameter omkring det sociale, og der kan man kun arbejde selvstændigt i appen. Når jeg så har lavet den, så kan jeg jo kigge på de parametre, der ligger længst, del den cirka her, del den længst til venstre, og sige, jamen dem, der ligger herovre, det er godt nok for mig.
Jeg kan godt leve med, at det ikke kan, at man ikke kan arbejde flere i den samme app. Det er ikke vigtigt her i forhold til mit formål, nemlig at kunne udtrykke karakteristika. Og det med begrænset fleksibilitet i forhold til indstillinger, det kunne give mig motivation for at lede efter en anden app, men jeg vurderede, at det er godt nok for mig i det her tilfælde. Og derfor så godtog jeg appen og bragte den med ind i min praksis. Så lige pludselig så er det ikke appen, der definerer, hvad det er, jeg skal, men det er jeg, mig selv, der definerer, hvad det er, jeg vil, og så går jeg på udkig efter det. Jeg håber, det giver mening at kigge på apps på den måde. En anden case handler om en pige, der hedder Naja. Naja, hun har muskelsvind, og formålet for mig har været at finde noget teknologi, så hun kunne blive inkluderet i den eksisterende undervisning, som hun er en del af. Hun er en pige, som er på en almindelig skole i Danmark, men er altså en pige med muskelsvind og sidder i en elstol. Det var udfordringen. Og hun gik i første klasse, og det, som var vanlig praksis i klassen, er, at man har almindelige skrivebøger. Almindelige bøger, som man åbner og bladrer, så skal man tegne og skrive og så videre. Som man kender, det er ikke en digital klasse. Det var de vilkår, hvor jeg blev sat ind i. I forvejen brugte hun en iPad i hjemmet og sådan til at lege. Og så tænkte jeg, at så må vi kigge på den teknologi, hun kender i forvejen, for at finde ud af, hvordan kunne hun komme til at blive en del af det fællesskab, der var eller er i klassen. Og en løsning der var SnapType. SnapType er et program, hvor man tager et billede af en side. Det her det er et billede, vi har taget af hendes bog, hun skulle arbejde med. Så kan man så sætte fingeren her. Så popper der et lille felt op, hvor man så kan skrive det, der ligesom er i opgaven. Så fordi hun kan godt betjene tastaturet, men hun kan altså ikke holde på en blyant og komme til at skrive på den måde. Så det var den løsning, jeg ligesom valgte frem. Men for ligesom at nå dertil, så blev jeg også nødt til at analysere den her app, for at vide mig sikker, at har den kvalitet, som jeg søger. Og det kom til at se sådan her ud. Altså, igen, jeg har et program, eller en app, der hedder SnapType, og formålet er at inkludere hende med teknologi. Og der har jeg oplevet, at appen, jamen, den tjener relevans, og den opleves relevant for eleven. Den giver mulighed for nogen fleksibilitet i forhold til indstillinger. Og man får dog begrænset feedback herinde. Den giver mulighed for, at eleven kan tænke kreativt. Og man har af og til behov for læreren til at starte og forevise brugen af appen. Og det der er til, det er fordi, hun kan ikke selv tage billedet af det, hun skal arbejde med. Det er hun simpelthen ikke stærk nok til på grund af hendes muskelsvind. Men eleven opleves meget motiveret for at bruge den, og præsentationen det bliver gemt og kan deles med læreren direkte. Man kan sende det som en mail eller i Google Drive, eller hvad man end arbejder i. Og endelig i forhold til det sociale, så er det ligesom den anden, man kan kun arbejde selv. Så når jeg havde løbet den igennem, så fik jeg et visuelt overblik over, hvordan opleves SnapType i forhold til mit formål. Og det er det, jeg hele tiden gerne vil tale for, det er, at man kigger formål først og vælger teknologien derefter. Hvis man bruger det her app-analyse-skema, så sker der det, at man får et visuelt overblik over appens kvaliteter. Det er ret nemt at se, om den app, man har valgt sig ud, om den ligger længst til venstre eller længst til højre. Det giver næsten sig selv. Det giver det, jeg kalder langsommelighed. Og det er et rigtig dejligt ord. Fordi det dækker over netop, at vi ikke får alle de her app-collectors, som henter ting ned, og velmenende mennesker, der siger, hov, den her den er gratis de næste 24 timer. Skynd jer lige at tage den ned, fordi så kan vi forvirre jer endnu mere. Den giver grund til at tænke. Endelig så er det også, den er også rigtig god til samtaler om apps. Fordi en app er da, hvis man skal vurdere kvaliteten af en app, så bliver det ofte sætninger som, jamen jeg synes den er god, den har nogle fine farver, jeg synes at jeg oplever at eleverne er motiveret for at bruge dem,
og så videre. Men hvad er det egentlig, vi skal tale om? Jamen, vi skal måske tale om, hvad er det for nogle parametre, vi vælger ud fra. Lav jeres egen, hvad skal man sige, app-skema. Bare den snak omkring, hvad er det, der er vigtigt på min arbejdsplads at vurdere app ud fra. Det er jo klart, der er forskel på afhængig af, hvad er det for en kontekst, vi kommer fra, og hvad er det for nogle elever og børn, vi har med at gøre. Sådan, at det bliver jeres egen parametre, I vurderer ud fra. Det er, at den samtale, der sker der, for at nå dertil, den er rigtig fin. Vi kommer til at få samtale omkring, hvad er kvalitet i apps? Det siger ikke sig selv nødvendigvis, hvad er kvalitet for den ene, er ikke nødvendigvis kvalitet for den anden. Og endelig, vi kommer til at snakke om apps ud fra et formål, og derfor også ud fra et pædagogisk praksis. Og det er jo så tilbage til, hvad skal man sige, foredraget i går. Der var muligvis det, amerikanerne havde, specielt deres anden runde. Der var muligvis for mange parametre, man skulle score ud fra. Jeg tænker, at bruge deres app-skema ind i min praksis, der skulle jeg i hvert fald have det omsat til noget, jeg kunne bruge. Det var måske muligt, som en akademisk diskussion, var det måske fint. Men jeg tænker ikke, at for mine kollegaer, der skal finde ud af, hvorfor skal jeg bruge den pågældende app i min undervisning. Så jeg synes, at det her bud i al beskedenhed er et mere simpelt bud, og dermed også mere et anvendeligt bud. Og når man bruger det her app-skema, så bliver konsekvensen, at man får langt færre apps på sin iPad, og dem man så har, dem kender man grundigt, og dem kan man måske bruge mere kreativt. Så hvis man er udstyret med 5-6 apps, og der er mange fine, hvad skal man sige, idéer til det. StatPad har deres egen app-ressource, man kan kigge ind i osv. Hvis man tager 5-6, og så kan man bruge dem bredt til en langt større del af sine elever, så vil jeg mene, at man kommer bedre i mål. Så har jeg lagt skemaet ud, sådan at man kan hente det frit ned, men som en PDF, fordi jeg taler meget for, at I gør det til jeres eget. Brug ideen. Tal om, hvad er det for nogle parametre, I skal have med? Hvad er det for nogle beskrivelser? Skal der måske være en femte kolonne, så man også kan være neutral? Jeg synes, det er vigtigt at skelne mellem et og to, så man kan se, man bliver nødt til at tage en beslutning. Er der en kvalitet, eller er der ikke en kvalitet inden for det pågældende parameter, altså relevans måske? Så den kan I hente der. Og endelig så har vi arbejdet med at lave en digital app-analyse i det, der hedder Google Analyse. Det vil jeg lige prøve at se, om jeg kan få til at virke. Det er altid spændende at lave den øvelse. Men altså, det er de samme spørgsmål, man besvarer, som der er på app-skemaet. Men her er det bare lavet digitalt. Så hvis I er Google-bruger, så kan man trykke herover på den der. Ja. Og så kan man vælge opret en kopi. Det kan I alle sammen gøre, fordi den er, hvad skal man sige, tilgængelig for alle. Og så kan I få jeres egen digitale at lege med. Så bliver den lagt ind i jeres Google-univers. Og så kan I begynde at bruge den der. Sådan der. Og hvis man så bruger den digitale, så kan man jo efterhånden på sit eget sted, så får man altså på sin egen skole, så får man et sted, hvor man har lavet sine app-analyser. Og formålene for den enkelte app, det bliver jo meget tydeligt. Så det bliver en lang liste, man kan sortere efter og sige, det kan være, at mange har arbejdet efter at finde udtryksmåder på de forskellige klasser. Og der kan man så sortere inde i den digitale version efter, lad os sige, udtryksmåder, og så finde andres arbejde frem i forhold til, hvad er det, der giver kvalitet. Så det kan også være at vælge den digitale, kan også være en vej ind til at lave et samarbejdende fællesskab for at finde frem til de apps, der har kvalitet på ens eget arbejdssted.
Ja, jeg er faktisk så langt, det er gået så hurtigt, at der bliver tid til at stille en masse spørgsmål. Fordi det er det, jeg havde på hjerte på nuværende tidspunkt. Det undrer mig lidt, at det gik så stærkt, men det er sådan, det er. Så der er tid til at fyre masser af spørgsmål af og have en god samtale omkring apps. Har du en mikrofon? Er det noen som har spørsmål? Kom igjen. Ja. Der. Jeg skal bare få en mikrofon der. Ja, takk. Vær så god, og si navnet ditt. Hei. Hei. Anders Ølander, Statped Sør-Øst, avdeling Hørsel. Ligger disse skjemaene tilgjengelige en plass utfylt, altså med app og formål, så kan vi gå inn og se på skjemaet fylt ut av andre pedagoger? Nei, det har jeg ikke gjort. Jeg har ikke lagt arbeidet fritt tilgjengeligt på den måten, men man kunne godt, utfordringen er taget opp til å dele det arbeidet som man laver og gjør fritt tilgjengeligt. Det er ikke gjort, fordi så bliver det jo igen en anden variant af det app-hjul, som jeg viste i starten. At i stedet for app-hjul, så får vi bare skemaet. Det er arbejdet med ens eget arbejde omkring at finde kvaliteten i den pågældende app og bringe den ind i sin egen praksis. Jeg tænker, det er der kvaliteten er. Men man skal også have et sted at hente ideen fra, så jeg forstår godt, hvad det er, du vil hen. Men hvis man tager det på sin egen, på sit eget arbejdssted, skole, lad os tage det som udgangspunkt, og så opbygger det derfra, så får man også et fælles sprog omkring kvaliteten. Ellers så bliver det jo min holdning og min viden omkring apps, der ligesom bliver styrende for dit valg. Og det ønsker jeg ikke. Jeg vil gerne have, at det er dit eget valg, der ligesom bliver styrende, og din viden omkring det. Men et godt spørgsmål. Bare en kommentar til deg. Jeg tenker at å fylle sånne skjema ferdig blir feil for mange av oss før vi jobber med enkeltelever. Ikke sant? Sånn som spørsmål som motivasjon. Det som motiverer en elev. Noen har lagt ut på nett, ja, det er motiverende. Ja, ja, men det er jo ikke sikkert at Per synes det er motiverende, selv om Anne synes det. Det med tilpasninger, det kan jo være forskjellig fra elev til elev, så det tror jeg blir vanskelig å lage et sånt skjema som er universelt. Fordi du hele tiden må se den ene eleven du har. Mm. Det kan være lett å betjene for en elev, men kjempevanskelig for en annen. Ja. Så jeg tror tanken er jo for så vidt god. Men vi må jo uansett da ta formålet, ikke bare formålet med appen, men formålet for den enkelte eleven. Og da blir det vanskelig å legge ut noe som er felles for alle. Ja, det er det rett. Ja, god kommentar. Er det flere? Det er vel litt av det som er grunnen til at man shopper litt apper og må prøve dem ut. Fordi man må tilpasse enkeltelever, finne ut hva er det som passer for den, hva er det som passer for den. Og finne ut da hvordan det virker før man på en måte kan finne kvalitet for den enkelte eleven. Litt som det hun sier, det må tilpasses hver enkelt elev. Mm. Så da må man kanskje gå gjennom mange apper for å finne hva som er kvalitet. Ja, det tenker jeg at du har rett i. Men hvis man så anvender skemaet inn i den jakt i mange apper, så får du også et bedre billede over for deg selv. Hva er det for en kvalitet du søger? Men tenker også, man skal måske også mer tenke en app kreativ. Den app jeg viste, Chatterpix, hvor man bare med å tegne en streg kan lave et billede. Det er jo op til en selv at tænke, jamen i hvilken sammenhæng kan jeg bruge den? Hvornår er det vigtigt, at man har et billede, og man kan sætte en lyd på? Har vi om sundhed, så kan man tage et æble og prøve at lade æblet forklare om, hvorfor er det sundt. Men man bruger stadigvæk Chatterpix. Nu handler det om det karakteristika. Det kan også bare være sjov. Der er mange ting, hvor man så skal bare tænke, at det er et lille værktøj til at arbejde med, altså i mange kontekster.
Og det er det, jeg gerne vil give roen til. At man ikke tænker, at hver gang man møder en ny, et nyt formål i sin pædagogik, så skal der også en ny app til. Er der flere? Nej. Nej? Det er det ikke. Da vil jeg først takke deg for et veldig spennende og interessant for i dag. Og så skal du få en blose, og så er det nå da, vi har gitt penger til Norsk Folkehjelp, så det er 20 meter med minefri skolevei. Ja, hvor fint. Varsågod. Tusen takk.